tror lige, jeg vil filme turen. Du vil filme turen? Ja. Ja. Du har ikke fået købt nogen bil endnu? Nej. Nej. Du skal også ved at sådan smide tanken lidt ud af hovedet. Nej, det er jeg så ikke. Nej, det er du ikke. Nej, for nu skal jeg op og hente pas, men jeg har også bestilt kørekort. Det er bare ikke kommet endnu. Nå, okay. Det er en dyr sag at skulle derop 2 gange. Ja, det er det sgu. Det er det. Jeg er hjemme selvfølgelig også. De har åbent, eller åbner de klokken 10 dernede? Jeg ved det ikke. Jeg er rimelig sikker på, at de har åbent. Jeg tror, det kun er lørdag og søndag, de har slukket. Ja. Hvad, det tager vel ikke så lang tid at hente så et pas der? Nej, det tror jeg ikke, fordi det ligger jo i... Altså det er et eller andet med, der er sådan noget skufteje. Ja. Og der skal man bruge sit MitID, som ligger her på telefonen. Ja, det er rigtigt, ja. Jeg fik heller ikke mit sygesikringsbevis med, mand. Skal du have det? Ja, men jeg gider ikke køre tilbage efter det, nej, fordi nu har vi kørt 60 kroner. Ja. Jeg var lige ved at gå ind og hente posen, men det ligger ikke deri. Men det skal man heller ikke bruge, man skal kun bruge sit ID, ikke? Jo, men det er faktisk en god ting at have det med, fordi så... man skal jo logge ind der, når man kommer ind. Der er sådan nogle maskiner, hvor man... Ja, der logger man ikke med sit ID, ikke? Sygesikringsbevis, og så det, hvad han har fået her på sms. Hvad så, når du ikke har dit sygesikringsbevis med? Ja, så må jeg bare trykke mit personnummer ind. Nå, okay. Det gjorde jeg sidst. Jeg havde det heller ikke med sidst. Værre er det ikke? Nej. Men det er slemt nok. Ja. Hvis det er bare fordi, du skal tage dit personnummer ind, hvis du ikke har sygesikringsbeviset. Det har jeg, men det ligger derhjemme. Ja. Men så går det jo nok også, altså så... Det er det jo nødt til. Det var nok værre, hvis det havde været omvendt. Hvis det var... Hvis det var din telefon, du havde mistet, eller havde glemt derhjemme, så du ikke havde dit ID med. Så havde du nok ikke kunne køre den udelukkende på sygesikringsbeviset. Nej, det kan jeg ikke, fordi man skal bruge MitID til at få åbnet ind til passet. Og skuffen, ikke? Ja. Så... Jamen, jeg var selv nede og hente et pas dernede. Her for det var sidste år på et eller andet tidspunkt. Det er nok et års tid siden. Og der var det på samme måde, som du siger. Der skulle jeg også bare ned og hente det nede i skuffen dernede. Ja. Så var man sgu da fri for at stå i den lange kø, der var. Ja, det... Der er tit rimelig lang kø dernede. Ja, det skulle ikke forbavse mig. Jeg sad også og ventede til, efter jeg havde tid. Ja. Jeg sad faktisk og ventede et godt stykke tid, fordi jeg er der altid før tiden. Ja. Altid. Det er også bedre at være lidt for tidlig på den, end komme for sent. Ja. Men også en anden detalje, det er, at når man skal ringe efter en taxa, så er det jo ikke til at vide, hvornår vi kommer. Nej, det er rigtigt. Der tidligere, når jeg plejer at køre, det er jo en halv time tidligere nu. Ja. Ja, fordi det plejer ikke at være, når jeg er hjemme. Altså, det er jo tit... Men jeg ved ikke, er det tit mig, der kommer og henter dig, eller er det... Er der også mange gange en anden, der kommer og henter dig? Ja, det er et stykke tid siden sidst. Ja, det er et stykke tid siden, jeg har kørt med dig siden sidst. Ja, det er det. Men det er jo fordi, jeg normalt ikke hjemme her om formiddagen. Nej, det siger du. Du kører en eller anden knægt til... Er det Birkerød, eller? Ja, til Birkerød, ja. Allerød, eller et eller andet rød. Og så, ja. Som betyder skovrydning. Er du klar over det? Jeg ved godt, at rød, det betyder rydning. Ja. Så alt det der Birkerød og Hillerød og Allerød og sådan noget, det er skovrydning. Ja.
Der har været skov på hele Sjælland nærmest, eller 90% af Danmark. Ja. Det er jo blevet fældet, fordi vi skulle have vores store krigsflåde jo. Ja, Så alle skibene, så de skulle bygge der. Og så da englænderne, de brændte hele lortet ned, så blev der plantet en masse ny skov. Satans englænder. Ja. Den er godt nok blevet grøn, hva'? Aresø derude. Ja. Det er sjovt, den skifter sådan farve så tit, afhængig af, hvad side vinden kommer fra. Nogle gange er den blå, og andre gange er den grøn. Jeg tror ikke, der er noget med, at der er meget alger nu. Jo, jeg tror, det har noget med, hvordan det bliver revet op sådan i bunden, ikke? Ja, sikkert også det. Altså, hvordan vinden pisker det op i bunden. Men man må også næsten gå ud fra, at der er mange alger. Ja, det kunne man godt forestille. Der er jo landbrug hele vejen rundt om, jo. Også det, ja. Så der er jo nok kommet noget. Nu ved hvornår han skal have hentet den Mercedes der. Den har stået der i en hel uge nu. Ja. Man kan ikke både blæse og have mel i munden. Det kan man ikke. Kan det det? Ja, det er også fordi de er dygtige, og de er øvet sig. Ellers det er også dig, de har i munden, og det åbner munden bagefter. Ja, der kan selvfølgelig være en detalje. En detalje. Hvad så, tager du bussen hjem dernede fra igen? Nej, jeg tager også sådan en her. Eller... Skal jeg så blive og vente på dig? Og tage dig med tilbage? Jeg stopper selvfølgelig taxameter. Altså, det må du så godt. Ikke? Så kan jeg da bare holde der og vente på dig. Det tager jo ikke andet end 10 minutter eller kvarter, max. Hvis du vil have det. Jamen altså, det tager jo heller ikke så langt. Så sidst jeg var deroppe, der gik der et par minutter, da jeg ringede efter en, fordi de holder jo lige overfor. Ja, hvis der er nogen ledige. Altså. Det er jo så lige det. Ja. Brutto. Så kan du fotografere den fine støjskærm, der er kommet ud. Ja. Der er ikke meget, den larmer. Bilen eller? Skærmen. Nej, det er ikke meget, den larmer. Ja. Nej, der skal jo også mere bremsestøj. Men altså, folk de har jo fuldstændig fået ødelagt deres udsigt. Før der kunne de sidde og kigge ud over markerne. Ja. Ikke? Jo. Altså, nu kan de sidde ude i haven, så kan de sidde og glo lige ind i sådan en mur der. Ja, til gengæld er de fri for det larmen fra vejen. Ja, men til gengæld, så er der jo så mange af de andre huse. Nu dem, der ligger der for eksempel. De bliver meget mere plaget af støj. Ja, det gør det. Fordi nu bliver støjen smidt tilbage til dem. Ja. Ja, det bliver reflekteret. Ja. Så, og der er også noget med, at langt de fleste, de havde ikke ønsket, at den der støjskærm, den skulle være der.
Kører vi du? Ja, ja. Ja, du kan være ligeglad af skoene. Han kan sgu da være ligeglad, ham der. Det er ikke ham. Han skal jo ikke betale for et taxameter, der tækker. Men bare han ikke sidder og falder helt i en søvn. Ja, det er selvfølgelig rent nok. Der kan være en detalje. Ja. Men altså, det er jo meget dejligt nemt at spille smart, når man ikke selv skal have et taxameter tækkende, ikke? Jo, det tænker de sgu ikke over. Nej, fordi folk tænker kun på sig selv. Ja. I hvert fald langt de fleste gør. Det er ikke engang sikkert, at han kan se, at der er kunder i en bil. Nej, det kan selvfølgelig godt. Ja, det er faktisk rimelig tænkeligt. I dag med de her tonede ruder, vi har i bilerne, så er det svært at mange gange at se. Det er nærmest kun forruden, man kan se en af, ikke? Altså. Ja, og det er så også den, han bør kunne se en af, hvis den er. Ja. Men så har han selvfølgelig sin bagrude. Så har han sin bagrude, men den kan han jo godt kigge ud af, selvfølgelig. Ja, det bør han jo kunne gå. Ja. Jamen, den er jo tonet indvendigt fra. Hvad siger du? Den er tonet indenfra. Ja, den er tonet indenfra. Ja. Ja, det er svært at høre den tone. Jamen, det er også fordi, det er en fismål. En fismål? Ja. Ja. Det er ikke en fisdur. Hvad sker der så i her? Åbenbart noget. Det er ham lastbilen, der er ved at spørge om vej, tror jeg. Ej, tror du ikke, det er hende der er ved at spørge om vej? Det så ud som om, at... Det kan da også godt være. Nej, det ser jeg tror, det er lastbilen. For han ved ikke rigtig, hvor han skal ind af. Ja, hvis han kører til venstre der, hvor han er ved at køre til venstre, så kan han næsten ikke vinde ned og komme ud igen. Aha. Ja, så har du nok ret. Det er sgu mange gange, det er svært, fordi det er store lastbiler der, fordi det er Ja. ikke altid, de kan stole på deres GPS'er. Nej, det... Og så nogle gange, så bliver de jævet ind et eller andet sted, hvor de fandme ikke kan komme ud igen. Nu kan en, der skal derind også. Nu er jeg sgu en lille smule fræk i det. Jeg kører bare her. Skal jeg holde og vente på jer, eller? Det må du godt. Ja. Fordi det må jo næsten være det nemmeste. Ja. Er det med kort, eller er det... Ej, lad os bare tage på kort. Ja, så. Godt. Kort er godt. Og kvittering, det vil du ikke have nu? Nej, tak. Ja, så lægger du den bare ovenpå. Hvad siger den? Siger jeg. Ja, nej, det er hele taget noget, ja. Ja, det siger jeg. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad den laver her. Vi prøver lige at afbryde det der. Hvad sker der her? Tror du ikke, den er taget til afdansningsspanden? Jeg tror, at den er røget? Ved du hvad, løb du bare ind. Det kan du betale, når du kommer ud igen. Ja, okay. Fordi